Det får du sådan en her. Yes. Ja, vi starter med dagen. Tak. Ja. Og således. Tak. Yes. Perfekt. Godt nok. Så må jeg have god fornøjelse. Tak skal du have. Ja! Velkommen! Tak. Tak skal jeg. Det er dejligt, I vil kigge forbi. Hvad hedder I? Jeg hedder Nan. Og jeg hedder Andy, og vi går ind i under navnet 2B1. 2B1, lækkert, romantisk. Ja. Hvad har I lyst til at vise for os? Vi skal synge lidt glad i lån musik på jer. Jamen, prøv at høre her, det tror jeg også, vi trænger til. Ja, ja det gør. 2 minutter, bare gå i gang. Tak. Men så skal vi også have nogle hænder op over hovedet, ikke? Det er skønt at have fri en enkelt dag, uden noget man skal nå. Gå og hygge med den man holder af, lige til timerne bliver små. Vi er fri, vi er fri, ja. Bare der skal bare rundt, slapper lidt i af. Vi er fri, vi er fri, bare det hele. Dejligt dog, vi er fri, vi er fri, vi er fri, vi er fri, vi er fri. Der skal bare rundt slappe lidt i af. Vi er fri, vi er fri, bare det hele. Dejligt dog, hvad spæs i dag. Tak for sangen og dansen. Selv tak. Jarl, hvordan havde du det inde i kroppen? Jamen altså, jeg havde det sådan mærkeligt, jeg kan jo mærke, at I er skideglad. Altså, jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg har det med selve musikken og sådan, men der er noget med jeres åndssvage trin og jeres livsglæde, altså som alligevel, man bliver sgu i godt humør af det. Og så tænker jeg, at talent i virkeligheden bare at gøre andre mennesker i godt humør. Der er en 250.000 på højkant. Ja, det er mange penge, vil jeg sige. Det skal vi også alvorligt. Ja, men det sad jeg faktisk lige og tænkte på, Peter. Det der med den 250.000. Altså, I har absolut smittet mig med jeres livsglæde. Og sådan helt ufrivilligt elsker jeg jer lidt. Jeg er bare ikke sikker på, at det er det, jeg leder efter til at gå hele vejen. Der er 250.000 på højkant. Det var et glad budskab. Vi kom med meget glæde i smittet. Men jeg ved sgu ikke, om jeg vil give 250.000 for det. Det tror jeg altså ikke, jeg vil. Så jeg bliver nødt til at sige nej. Det bliver nej fra mig. Det bliver også nej herfra. Så er det 3 gange nej. Og prøv at høre her. Vi var super glade for jer. Ja, det var. Ja, tak. Ja, i lige måde. Bliv endelig hængende, du. Der kommer meget mere talent. Hallo?